Hej YouTube! Hvad så? Nu skal vi spille noget Hide and Seek igen. Det her det er episode 2. Yeah, man. Og det, vi kommer til at lave en serie. Kan jeg starte med at sige? Ja. Yeah. En fucking serie? Ja. Jeg tror ikke, I vil lave serier om Hide and Seek eller Trapping Terrorist. Vi er fucking ligeglade. Vi gør det alligevel. Ja. Ja. Det er bare noget lort. Lad os se at komme i gang. Jeg kan godt lide kage. Jeg kan lide pizza. Og boller i kaj. Jeg kan stadig godt lide kage. Jeg kan også godt stadig lide pizza. Jeg elsker bare kage. Pizza. Det er den. Pizza. Kage. Pizza. Kage. Pizza. Kage. Pizza. Kage. En rømt pizza er awesome. Nej, kage er awesome. Pizza er awesome. Kage. Pizza. Kage. Pizza. Kage. Kom nu, pizza! Kage. Kom nu. Har du votet på 4? Ja, det har jeg kraftedeme. Please sige, at det bliver 4, fordi jeg har et perfekt sted, vi skal campe. Ja, og du siger bare, hvad for en blok vi skal være, medmindre jeg bliver sikker. Eller du bliver sikker. Hvis det bliver hotel, så skal vi gå beacon. Ja, hvorfor? Og jeg har et godt sted, vi kan være. Okay, men så skal vi... så skal du også sørge for, at vi ikke bliver opdaget, ellers så dør. Okay. Og det mener jeg. Og blev du ikke eller for helvede. Jeg er gået. Og der er du. Fanger mig aldrig. Fanden er du hen? Der er du. Jolle, du fanger mig aldrig. Jeg tager på den røv. Ej, jeg kan ikke se en skid. Løb. Nej, du ser så meget. Du ser så meget. Kom så. Måske mindre, der ser med din klaptorsk. Måske. Det ved jeg faktisk ikke. Det håber jeg ikke. Nej, det håber jeg heller ikke for dem. Det ville være værst for dem selv. Det blev Animal City. Jeg aner ikke, hvad vi skal gå. Lad os blive sådan en anvil. Tag anvil. Anvil. Og som jeg ikke aner, hvor vi skal gøre det hen, så håber jeg, det bliver anvil. Okay, men Hordel, det bliver fedt. Lad os se at komme i gang. Ja. Håber ikke. Hvor skal vi campe? Det ved jeg ikke. Nej, det er fucking lortemap. Hvor er du? Jeg er over ved nogle meloner. Meloner? Hvor? Nu går jeg over til hø. Der var der hø. Okay, ja. Jeg er her. Vent, du er jo ikke en anvil. Du er sådan en... Nej, jeg er her. Jeg er bag dig. Nej, der mand. Kom så. Lad os så se at få gemme os. En cookie! Hvor skal vi gemme os? Jeg gemmer mig her. Nej, jeg lægger. Vi gemmer os herinde. Jeg gemmer mig herinde. Det kan sikkert svære. Her. Yes, du kan stille dig ved siden af. Vent dig sådan her. På siden. Stil dig ved siden af mig. Ja. Så. Ja, nu er vi to anmeldelser. Se ved sådan hinanden. Så må vi håbe, at der er ikke nogen, der kender mappen ud og ind. 2 anvils lige ved siden af hinanden i et mønster, som overhovedet giver mening. Der er ingen, der opdager sig. Nej. Selvfølgelig ikke nogen, der skal opdage sig. Hej, okay. Det gør der aldrig. Vi er totalt usynlige. Ja. Hej, hvordan går det? Hej! Hej, hvordan går det? Det går godt. Vent igen. Jeg kan stadig bedre lide pizza. No. Men sikkert. Fuck, han kommer. Nej, det gør han ikke. Det er dejligt at hedde Niels. Det kan vi godt sige. Ja, men vi har fået svært. Ja. Yeah. Skal der med, at man lagt noget lort. Cool lidt. Og ordentligt stor ko. Okay, der er nu kommer der en blok. To blok. 3. Nej, gå væk! Du ødelægger systemet. Ja, okay. Nej! Nej, kom, vi flytter os. Hvor går vi hen? Jeg går her. Jeg går ved siden af Kirsten. Jeg stiller mig her. Nej, jeg stiller mig ned her. Nej. Jeg stiller mig her.
Der er 3 seekers, og husk at holde øje. Kom nu, bliv snart til en solid blok. Det er jeg nu. Er seekersen kommet? Nej, jeg kan ikke se nu. Okay. Ja, nu kan jeg se nogle navne. Fuck! Der er 5. Okay, nu håber jeg bare, at de kommer ind. Så vi døde stønt. Det tror jeg, de gør. De kommer, tror jeg. Nej. Han er tæt på. Han gik ovenpå. Han kom ikke. Ui, nu kommer der en mere. Nej! Fuck! Det er dumme stykker træ. Hvad laver de? Nej, han stiller sig ovenpå dig. Hvad har han gang i? Bare bliv stående. Det kan være, han kun finder ud af det. Nej, han stiller sig ovenpå. Løb væk! Nej! Fald mig! Hold Ah! fald mig! Fald mig! Jeg løber! Jeg er død. Fuck, man, jeg løber. Nej. Jeg er død. Jeg kan måske holde ham ud i 1 minut mere. Jeg finder dig. Det er faktisk lidt at finde mig, fordi jeg har 3 i randen røven på mig. Håber jeg i hvert fald. Ved du hvad, jeg kan faktisk bare løbe. Nej! Det er lidt. Det var den træblok, der ødelagde det hele. Ja. Fucking træblok, men hvorfor kom han ind? Fordi han lever. Men hvad har han gang i? Jeg kunne fucking have vundet det her, men hvis det ikke var for en fucking træblok. Men det her, det ser ikke helt normalt ud. Nej. Okay. Der var en, vi fandt. Jeg dræbte en, kan jeg allerede starte med at sige. Fuck, jeg ved, hvor man skal gemme sig. Sindssygt, man. Gemme sig som en eller anden handicappet blok lige herinde. Okay, jeg skal lige se. Se om der er noget her, der er mere, jeg er mistænksomt. Har du fundet noget? Okay. Jeg prøver at se, om jeg kan komme her. Okay, der er en, Der har fundet noget. dræb ham. Hvad er det, de jagter? Stykke 3. Imens kigger jeg på alt halm. Ja, han døde. Ja, men vi vandt, sådan. Woo! Tror jeg nok. Jo, det gjorde vi. Jo, nej, vi tabte. Nå. Vi tabte på grund af det fucking træ. Eneste grund til, at vi taber, det er fordi, at vi fucking dør. Okay, tag nummer 26. Okay, 26 var den hen. Der. Det er helt ærligt, mand. Vi tabte på grund af, at der kom 2 stykker træ ind. Ja. Hotel er der ikke. Hvad er der så? Okay, lad os tage den der animal hall nu. Den ved vi i hvert fald, hvor er. B3. Okay, hvor skal vi campe? Den her gang, der skal vi, jeg tror, der skal vi være halmballer. Nej, jeg vil ikke være en handball, jeg vil være noget andet. Fint nok, så er vi bare noget andet. Vi skal tage det mest mærkeligste og stille os det mest mærkeligste sted. Og jeg ved, hvor vi skal stå, hvis det bliver animal. Okay, nu skal vi se. Og vi skal tage en blok, der er lidt svær at se ind under vand. Ja, okay. Er du ikke sikker på, at vi drukner? Fordi, kan man ikke? Det er vandfaldet. Der er der noget inde i, der kan vi stå og gemme os bag nogle trapper. Men så skal der også være noget, der ligner. Så håber jeg bare ikke, at jeg bliver sikker. Niels!
Okay, YouTube, jeg vil gerne lige starte med at sige, at Niels, han er måske gået AFK, men altså, måske kommer han tilbage hurtigt. Jeg skal bare lige hurtigt finde ud af, hvad der sker. Niels, er du der? Niels? Niels! Fuck. 3. Nej. Crafting bench. Okay. Niels, hvad er det der? Fuck. Niels. Det må jeg lige undskylde. Men jeg kan starte med at sige, at du er død. Ja, ja. Jeg håber bare ikke, jeg bliver opdaget. Niels, hvorfor skulle du dø? Du er død for mig. Tror jeg nok. Det håber jeg i hvert fald, du gør. Jeg dræbte 2. Shit. Ui, jeg tror, jeg ved, at du er. Fuck. Er jeg nær dig? Ja, hvorfor? Okay. Man kan være en handballe, det sagde du vil være, siger Jeg kan starte med at sige, at jeg ikke er en halmballe. Okay. Jeg er et sted, som overhovedet ikke passer ind, kan jeg starte med at sige. Fuck, nu kommer der en. Det var tæt på. Men det var ikke dig, der kom. Seriøst, jeg har gemt mig det hilarious sted på hele jordkloden. Er jeg tæt på? Nej, nu kan jeg ikke længere se dit navn, skyld. Men hvorfor leder du så konstant efter mig? Er jeg tæt på? Nej, det er ikke dig. Det er ikke dig. Nej, ikke ham igen. Ikke ham igen. Ikke ham igen. Shit. Okay, nu kan jeg godt se dit navn. Du siger et sted, der overhovedet ikke passer ind. Jeps, et sted, som jeg overhovedet ikke passer ind. Sig til, når det bliver varmere. Nej, det vil jeg ikke. Ja, så finder du mig. Jeg vil gerne lige vinde den her runde. Nej, det vil du ikke. Nu kommer der en. Fuck, jeg hader det der. Det der med, at du siger det. Fucking life. Nej, Nella, please lad være med at dræbe mig. Please lad være. Se. Jeg kan slet ikke holde ud. Nej, please. Nej, Nella, hvorfor gjorde du det? Fordi du dræbte mig i Hide and Seek sidste episode. Ej, men det kan du ikke mene, det der. Jo, det kan jeg godt. Din fucking bøsse. Ja. Ja, men du kan ikke bare komme og sige. Jo, det kan du da se, jeg kan. Nej. Jo. Der er noget der her, der ikke passer ind. Der er en ting der, jeg godt kan lide at dræbe. Nå, det kunne man så ikke. Det var sådan en rigtig blok. Og nu, denne.
Hvad? Der er et eller andet der ikke fungerer. Vi burde næsten spille den her bane 24/7 og så vide, hvor alle blocks er. Og hvis du leder efter handballer og træ, så vil de altid stå op, så du skal kun slå på blocks, der står op. Ja. Det ved jeg. Okay, vi mangler 5 blocks, og vi er lige ved at løbe ud for tid. Hvorfor skulle du dræbe mig? Fordi det er sjovt. Nej, det er ikke sjovt. Jo. Nej, det er ej. Jo. Nej. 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 Jo. Ej. Jo. Jeg tror, jeg ved, hvor der er nogen. Jeg skal bare ind til det. Ja. Jeg tror, der er... Jeg har ingen anelse om, hvor der er nogen. Okay, vi taber. Hvordan kan man gøre sådan, at man bliver seeker? Kan man ikke det? Nej, det bliver man automatisk. Men jeg tror, vi skal slutte af for den her runde. Ja. Vi ses jo.